sidder og ser med nu, du har klikket på den her video, fordi du højst sygt gerne vil tabe dig en lille smule, eller måske ikke ved helt hvordan, til måske næste sommer. Her i den her video kommer jeg til at give mine 5 bedste tip til, hvordan man kommer til at tabe sig. Første tip, det er, at det er vigtigt, at du lægger et kalorieunderskud. Det vil altså sige, at du skal indtage færre kalorier, end du forbrænder i løbet af en dag. Typisk så siger man, at du skal ligge omkring 500 kalorier under dit ligevægtsindtag. Hvis ikke du ved, hvad ligevægtsindtag er, så kan du altid gå ind og regne det ud inde på internet, så trykker du ligevægtsindtag i Google, og så kan du beregne det ud for din højde, din alder og dit aktivitetsniveau. Ligevægtsindtaget, som du har, det er der, hvor du rammer, der hvor du står stille i din vægt. Lad os sige det på den måde. Så ligevægtsindtag er en indikator på, hvor meget du skal have for enten at bulk, hvor meget du skal have for at cut, og hvor meget du skal have for at forblive det samme. Så det er ekstremt vigtigt, at du ligger i et kalorieunderskud, fordi ellers kommer du ikke rigtig til at tabe dig. Tip nummer 2, det er, at du skal huske at dyrke noget motion. Det kommer i hvert fald til at bidrage med at tabe sig. Derudover så vil det også bidrage til dit humør, dit energiniveau, og det vil få selve vægttabsprocessen til at blive hurtigere, da du kommer til at forbrænde nogle flere kalorier på samme tid. Tip nummer 3, lad nu være med at drikke sukkerholdige læskedrikke. Cola, Sprite, Fanta, alt sådan noget med kalorier i. Det er så ligegyldige kalorier, der findes så mange alternativer til, hvordan I kan få de her læskedrikke uden kaloriefyldige ting i. Og sukker. I kan ikke bruge sukker til særlig meget, hvis du bare sidder på kontoret. Det kommer til at lære sig som fedt, fordi det er en energikilde, som du ikke engang får brugt. Derfor hold jer væk fra det. Drik Pepsi Max. Der findes så mange alternativer, så det gælder bare om at finde noget andet. Det gælder for den sags skyld også slik og andre ting. Men det er mere tilbøjeligt at gøre i weekenden og sådan nogle ting. Læskedrikker har jeg for eksempel, som er totalt ud af mit liv, så nu holder jeg mig kun til Pepsi Max og ting med rigtig få kalorier i. Derudover så vil jeg sige, det er så tip nummer 4, vi er på allerede. Jeg vil nok sige, at du skal track din mad. Det kan du gøre ved hjælp af MyFitnessPal, som er en gratis app, som du kan downloade ned på fra din App Store ned på din telefon. Den her app tillader dig at skrive dine mål ind, og så kan du skrive ind, så kan den faktisk beregne dit ligevægtsindtag for dig, tror jeg også, du gør. Ja. Og så går du ellers bare i gang, så får du at vide, hvor mange kalorier skal du have for at tabe dig. Så går du i gang, så indtaster du alle de madvarer, som du spiser i løbet af din dag, så du kan track det, så du holder styr på, at du ikke kommer over dit ligevægtsindtag. AKA ligevægtsindtag cut. Kalorieunderskud 500 under. Der vil du ikke komme over, fordi så kommer du ikke til at gavne din proces i den her vægttabsforløb. Hvis ikke, der er jo rigtig mange, der ikke har tid til at track sin mad, eller mener, de ikke har tid. De har ikke tid, de kan ikke overskue det. Det tager også tid, og sådan er det bare. Hvis ikke du har tid til det, så er det bare 5. tip, som er det bedste, man kan gøre for sig selv, vil jeg mene. Og det er at købe en kostplan. Medmindre du kan finde ud af at lave en selv derude, så køb en kostplan. Fordi det kommer til at give dig en meget mere struktureret hverdag. Du ved, hvad du skal spise hver dag. Du kan meal prep din mad, så du kan lave den til hele ugen, eller du kan lave den til 3 dage ad gangen. Og det kommer til at sænke dit stressniveau, det kommer til at give dig større overblik over, hvad du skal have at spise. Og du behøver ikke hele tiden tænke på, at du skal ud og købe nye madvarer, eller du skal finde nye opskrifter, fordi alt er tilrettelagt for dig. Det kan godt være, det er dyrt. Højst sandsynligt, så kan du måske slippe med en engangsbetaling. Men det er helt klart, det er værd, hvis du gerne vil tabe dig, fordi det kommer til at give dig en meget bedre struktur i hverdagen, og det kommer til at hjælpe dig enormt meget i forhold til selve madvarer og det her med at track kalorier, fordi så er alt lavet for dig. Det ene du skal gøre, det er, at du skal bare følge planen, og så skal det komme resten af sig selv på en måde. Eventuelt supplere med noget motion, det er altid fedt at dyrke motion ved siden af. Det kommer kun til at få processen til at gå hurtigere. Det var faktisk alt for mig for den her gang. Det var mine 5 tips til, hvordan at du kan tabe dig, hvis ikke du selv har styr på det. Og så håber jeg bare, at I får en super god dag. Og resten af ugen. Og ja. Farvel og tak. Og god onsdag.